Business Model Canvas for Peter Larsen Kaffe. Kernepartner, deres kernepartner er deres leverandører rundt om i verden, hvor de får alt deres kaffe fra. Primært Mellem- og Sydamerika, for eksempel lande som Peru, Guatemala og Brasilien. Derudover så har de Ørbæk som en kernepartner, hvor de får brygget alt deres iskaffe og koldbrygskaffe og alle deres kaffeprodukter, som ikke er den rå kaffe, får de brygget og produceret ved det her Ørbæk. Så kerneaktiviteterne i Peter Larsen Kaffe, det er forarbejdningen af den her rå kaffe, få ristet de grønne bønner om til den rigtige brune farve og få lavet det sådan, at forbrugerne får den kaffe, de gerne vil have. Og så pakker Peter Larsen den her kaffe, eller sender den ud til deres samarbejdspartnere, som i det her tilfælde er Ørbæk, hvor de så får produceret deres forskellige kaffeprodukter, eller får dem solgt i butikker. Kerneressourcer, det er få den her gode rå kaffe hjem fra Mellem- og Sydamerika, hvor de så får forarbejdet den her kaffe, og så får det solgt ud i det danske marked. Værdier, de har en god og overlegne kvalitet, og så er det økologisk, og det er meget miljøvenligt og bæredygtigt. Og kunderelationer, kundesegmenter, de sælger for eksempel til McDonald's, hvor alt McDonald's kaffe, det er fra Peter Larsen Kaffe, så det er business to business. Og så har de også business to consumer, hvor de sælger fra dem selv af. De sælger også kaffemaskiner, og det var eksklusiv kaffe, og de sælger kaffeprodukter. Okay. Kunderelationer. Peter Larsen holder forbindelsen mellem deres kunder ved at være til stede på arrangementer og på workshop, hvor de kan tilbyde personlig assistance i detailbutikkerne. Kanaler. Evaluering. At være økologisk og fair trade og tilbyder overlegen kvalitet, vinder kundernes opmærksomhed. Køb grossister, supermarked og egen webshop, leveres til forhandler og grossister i tilfælde af online ordre leverer til kunden per det danske postvæsen. Efterstandsservice, at være klar for feedback ved at tilbyde kontaktbarhed på deres hjemmeside, bevidsthed, annoncer i supermarkeder, lokale aviser, tv og radio og tilfreds kunder. Fortæl deres venner. Og så har vi nogle omkostninger. Deres omkostninger er indkøb af råvarer fra leverandører. Derudover har vi vedligeholdelse af deres forskellige produktionsanlæg og maskineri. Så har vi pakning og distribution, og så har vi produktudvikling. Derudover har vi indtægtskilder, som selvfølgelig er deres salg af kaffe og deres teprodukter. Så har vi omsætning, når de sælger ud af deres aktiver. Og så udlejning af salg og kaffemaskiner til erhverv. Det var det. God dag, Arne.